Hej, og i dag der skal vi spille Troll Kids Tower. Jeg håber, I kommer til at kunne lide den her video. Jeg har klaret den her en masse gange. Så jeg synes, nogle gange det er svært, og nogle gange ikke. Men de her ting hernede, den her gør sådan, så jeg kan flyve. Men for jeres skyld, der prøver jeg at lade være med at bruge den. Og så har jeg også lige glemt at sige, at jeg er i mit sommerhus. Og det er mega sjovt at være i det. Der er lige nogle trollers. Og jeg har lige spist morgenmad. Så. Allerede ved det blå. Næsten halvvejs. Det sidste er noget af det letteste. Men hvis I kan se drengen og den crazy dame nu, så må I meget gerne hoppe ind og gøre det. Og den der nye short, hvor jeg laver en TikTok, Taki Taki, det er min første short nogensinde, hvor jeg laver en TikTok. Men selvfølgelig stadig inde på YouTube. Jeg håber, I kan lide mine videoer. Det håber jeg bare. Nej, jeg fik lige nu. Nej. Helt ærligt. Lige før var jeg næsten oppe ved det sorte. Og nu er jeg bare nede ved det lille. Jeg prøver at speedrun. Men indtil videre synes jeg ikke, det går så godt. Og nu er jeg næsten her igen. Yes, nu klarer jeg den op til det sorte. Nogle gange er den sorte virkelig svær. Det mest lige her, den begynder at blive svær. Ja. Yeah. Og her til sidst er den også virkelig svær. På dem her. Men jeg klarer den. Bum. Og nu vil jeg prøve at trolle nogen. Hey. Der er det en, jeg kan tro. Det var også ondt, det der. Han er så langt op. Men jeg plejer ikke at trolle så meget.
Men vil I vide, hvad jeg prøver at få? Kig her. Nu flyver jeg lige derhen. Nå, men ikke her. Så skal man op her, ikke? Så laver man bare lige den her oppe. Og det er nogle virkelig easy oppe. 100.000. Og jeg har 77.000. Vent, skal jeg også lige prøve at klare den her oppe. Den er virkelig nem. Og så kan du også købe den her. Den koster endnu mere. De er alt for svære at få. Men den her, den har jeg været så heldig at få. Jeg vil gerne klare den her. Nogle gange synes jeg, den er nem. Nogle gange synes jeg, den er svær. Du er tæt på. Nu prøver jeg lige igen. Nu prøver jeg bare med den her, tror jeg. Ja, jeg tror, det var det. Var det ikke den? Eller var det ikke den? Det var den her. Free slap claim. Mini slap. Den er jo sindssyg. Nå jo, de her slaps her også. Den her, så kan jeg gøre mig usøgende. Og være hurtigere. Nå, men jeg vil gerne troll. Hvem er ellers? Jeg går lige AFK i noget tid, og så ser om jeg bliver slappet ned. Bare vent. Så er jeg tilbage. I kan nok høre Melvin gø. Hvordan er jeg ikke blevet slappet ned? Hvad får jeg? 1000, det er fint nok. Nu prøver jeg. Jeg har en god idé. Først, nu prøver jeg at klare hele op i med kun den her.
Og så bagefter, så prøver jeg en anden. Men vent, lad mig prøve at starte med den her. Nej. Ja, lad mig starte med den her. Det er faktisk en ret svær challenge at gøre det med dem her. Nej, secret door. Jeg må kun komme op der, hvor jeg har faldet én gang. Det må jeg kun gøre én gang. Og den har jeg lige brugt med, at jeg måtte flyve op. Det var måske lidt dumt. Jeg tør ikke godt tage nogen risks. Og det gjorde jeg lige der. Fuck. Nej. Yes, heldigt, jeg klarede den. Helt ærligt. Okay, jeg har 3 i alt. Helt deroppe, hvor jeg var lige før. Jeg tror, jeg var her, og jeg er ikke helt sikker. Det er også lidt lige meget. Det var her, jeg faldt. Det her er faktisk it's difficult. Det er ordentligt svært. Hey, no. Yes, jeg kunne kun 2 gange, så nu har jeg 4 i den her. Nu prøver jeg uden nogen. Ej, laver bare sjov, så er det kedeligt. Nu prøver jeg kun med den her, hvor jeg kan hoppe højt. Det her bliver nok den sværeste. Det her er en ret irriterende lyd, ikke? Det lyder faktisk Oreo, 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 Oreo. Oreo, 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 Oreo.
Den her lyd er ikke ret irriterende. Det synes jeg i hvert fald. Jeg synes faktisk, det er mega irriterende nu. Som i mega irriterende. No way, jeg gjorde det først og først. Den bliver nok ordentlig mega meget svær. Den er for hurtig. Jeg tager først dårlig. Så kommer den her, så kommer den her. Prøv at kigge her. Så kig her. Så. Hvorfor er det så svært? Shit. Hvor sker det her hele tiden? Jeg siger jo, den er dårlig. I det mindste siger den ikke den der irriterende lyd. Og den er meget, meget hurtig. Det der. Jeg tror nok, det her er den bedste. Grunden den er ikke for hurtig. Den hopper heller ikke for højt. Det var godt nok tæt på. Nej. Piv her. Det var nok tæt på. Det her bliver nok det største problem, når de er hurtige. Altså, når man kommer dertil. Man kommer sådan lige nedenunder den her. Lige dernede. Det bliver nok det sværeste. Nej. Og lige her. Og den bliver så hurtig, og det er sådan en lille kant, sagde du. Jeg tænkte lige der, hvor er jeg henne? Nej. Jeg bruger en af dem. Det var her på grund af... Nej, det der gælder ikke. På grund af, at jeg glemte at bruge den. Sådan der.
Fordi jeg skulle jo bruge den. Jeg bruger en til, jeg er ligeglad. Okay, hvis jeg bruger 2, så må jeg skippe helt. Det er og jeg har fundet den nærmeste mål. Jeg var bare sjov. Jeg har kun 1 tilbage. Fuck. Nej, jeg glemmer, at jeg skal bruge den der. Jeg har stadig kun 2 på grund. Nej, 1 tilbage. I stedet for 0. Yes, yes, yes. Yes, hvor var det dejligt. Nu er vi nået til den her. Shit. Den er svær. Huja. Sheesh. For den her er så svær at styre. Måske fordi den er lidt for hurtig. Kig lige hvor hurtig den er. Og den hopper mega højt. Jeg bruger ikke et skip på det der. Det vil være spil. Nej. Det der får jeg nummer på. Det der bruger jeg også nummer på. Her. Den sidste bliver måske nem, og måske bliver den svær. Det ved jeg ikke helt. Her. Yes. Det der bruger jeg så meget mit sidste skib. Jeg vil nå så langt. Jeg vil nå lige hertil, mand. Wait, what the? Wait, what? Det der var underligt. Lige her. Det er de sidste. Og det er de bedste i hele verden.
Keep up, I'm too fast, I'm too fast. We don't better wanna hit it, Baba. Do. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. You better hit it, Baba. Do. Keep on coming, Jack, coming, Jack. Not us going strong. Do. Keep up, coming, Jack, coming, Jack. Nå. Det der bruger jeg nummer på. Keep up, I'm too fast. Endnu et nummer. Hvorfor skal alle om at røbe det her? Nu kan jeg ikke huske, hvor jeg var. Jeg vil komme forbi det her. Jeg faldt ned her, ikke? Hey, help me. Hjælp mig. Hey. Bruh. Jeg prøver igen, okay? Jeg prøver igen. Men jeg går stadig op til, hvor jeg var nået til. Godt, jeg nåede at tage de dårlige først, men på grund af nu de er væk, på grund af at jeg fik dem, fået dem heroppe. Det her free item. Wait, can I skip? I can skip. Yay, nu flyver jeg. Ja, må jeg gerne troll dig? Helt ærligt. Han faldt ned. Du er seriøst en af dem, der er højst op. Det mener du ikke vel? Helt ærligt, jeg spiller noget andet. Jeg gider ikke trolle nogen, der ikke engang er højt op. Rivals måske? Ja, hvorfor ikke? Jeg tager 2 eller 3 games som Rivals, og så slutter jeg videoen. Jeg tænker nok, jeg tager 2. Jeg tager 2. Ja, jeg er ligeglad. Kom nu væk.
Hvad gør sådan her hjemme? Yes, endelig. Kom nu, altså. But jeg er sammen med... Ej, han har voice chat, og han... helt ærligt, jeg har også voice chat. Så kan jeg bare høre hans sang. Jeg fik lige begge to om, altså, uden at miste noget liv. Jeg var god. Skyd nu på glasset. Nu er jeg lidt dårlig. Damn. Pøv her. Det skulle jeg ikke have gjort, det der. Men nu tager jeg herhen igen. Okay, det er fair nok, faktisk. Sheesh. We're gonna tiptoe. Right. Okay, if we had injuries. Oh my god. Nej. Han seriøst ikke gjort det. Come on, altså. Han er så dårlig. Har han ikke fundet ud af, det der dårlige campingsted?
Bra. Det var dog sindssygt. Han er lige der, altså. Han er blind. Han er blind. Han kan ikke... Bruh, hvorfor spiller man Rivals, når man ikke kan finde ud af det? Nu gør jeg med OP. Shit! What? Hvordan er de så gode? Huh? Bare gemt, okay. Ikke gå i krig. Og han går i krig. Ja, nu er Pure. Det var godt nok heldigt. Jeg tager for min runde Rivals. Vi ses.